kende hver dag. De har jo hinanden som bedste kammerater. Jeg tror, det er bestemt, det er ikke usundt at prøve nye kammerater og ikke se på hinanden hele tiden. Det gør jo tage dem i små stykker. Nej, det skal ikke. Nej. Vi skal give den til jo. Nyborg, Nykøbing Falster, and Copenhagen. The 2023 Royal Run was attended by many participants. Brings a lively and spirited energy to the royal family. Her infectious enthusiasm was on full display as she waved enthusiastically to well-wishers. I dag tænder vi det sidste lys i adventskransen, fordi det er 4. søndag i advent. Det bliver en anderledes jul i år. Mange af os kan ikke fejre juleaften med dem, vi plejer at være sammen med. Uanset hvordan vi fejrer den, håber jeg, I vil finde glæde i de kommende dage. Pas på hinanden og husk på, at vi snart går mod lysere tider. Min familie og jeg vil gerne sammen sende de varmeste julehilsner til alle. Glædelig jul. Danish astronaut Mr. Andreas Josephine of Denmark, wrapping Chris in Aarhus. The video at Frederik VIII Slot. On 18th May 2023, the Danish royals let Crown Prince Frederik and Crown Princess Mary together with their 4 children. Prince Christian, Princess Isabella, Prince Vincent and Princess Josephine arrived in Paris for their cousin's confirmation. His ex- Nej, det hun sagde sådan, Hun giver os rigtig meget kærlighed. Nogle gange, hvis vi sådan lige lidt sure på hinanden, kan hun godt komme og hjælpe. Det er anden uge af fjernundervisning. Den er her. Og det er ret hyggeligt. Jeg spørger. Nej. Altså, nu rører jeg ingenting.